Du er her til nu, hvor du har fået lov at få et 107 kørekort, og det betyder, at du skal så køre med en alkolås fremadrettet i resten af din domsperiode. Og så er det sådan en her, du skal have monteret. Det er en Dräger alkolås, som virker således, at bilen kun kan starte med et alkoholfrit blæs. Jamen, jeg har været så heldig i dag at få alkolås i min bil, så nu må jeg køre kvit og frit, uden politiet de behøver at jagte mig. Og det her får jeg gjort ved HV Elektro. En god fornøjelse, må man sige, og en god oplevelse. Fantastiske folk at arbejde sammen med. Rigtig god service og en god oplæring i, hvordan det virker og hvad man ikke skal gøre. Så det kan kun anbefales at arbejde sammen med HV Elektro. Det gør det rigtig godt. Er du i den situation, så skal du ikke tøve med at tage kontakt til mig, så finder vi en løsning.